Hej og velkommen til noget Minecraft. Jeg er Silver Gaming, og det er min første Minecraft video. Og faktisk bare min første video. Det er sådan en verden. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. I eventyr Minecraft. Undskyld, jeg skriver lidt langsomt, men det er fordi, at jeg har min mikrofon til at stå i vejen, så ja. Bare nede der, og ja. Lad os komme i gang. 2 minutter. Jeg skal lige sidde ordentligt. Ja. Sådan der. Undskyld, det tager lidt tid. Okay. Bonus chest tager vi til. Bare sådan for at komme lidt i gang. Altså, det sparer i gennemsnit 1,5 minut. Men nok om det. Jeg vil sådan præsentere mig selv. Jeg er Silver Gaming. Jeg går til dagligt i 5. klasse. Og jeg startede den her YouTube, fordi at jeg fik inspiration af en der hedder Crocs Gaming. Eller Crocs Gameplay. Han er fucking fed. Han spiller på Matrix-serveren sammen med alle de andre cool dudes and duets. Hvis der er piger eller duets, som det hedder. Flyt din dumme ting. Link. Bing. Nå, men i hvert fald Minecraft det har altid været min store favoritspil. Eller så er det sådan det begyndte. Jeg tror nok det var 5 måneder efter det var udgivet, at jeg begyndte at opdage det sådan, altså 5 måneder, nej, jeg mener 5 uger efter det original var udgivet. Sådan det er lidt svært at forklare, men i hvert fald. Vi starter godt sted. Det er da dejligt, det er det ikke? Ja. Sukker. Okay, men hov, der er en lyd. Jeg plejer at have den højt op. Lad os nu sætte den lige ned på det der. Det er også okay. Godt, men det der kommer til at foregå her, det er jo allerførst og vigtigst Minecraft. Undskyld. Ja. 2 minutter. Sådan der. Vi skal først i den her episode, det er nok kun ressourcekrævende, og 2 minutter. Ja, det er normalt. Ja. Det bliver ressourcekrævende, fordi at det bliver det bare. Og vi skal i starten lige have træ, og vi skal også have og vi skal have sten, og vi skal have alt sådan noget lort. Undskyld, jeg sidder bare lort til sådan der. Sådan der. Undskyld, jeg har lidt lorte setup. Nå, lad os komme i gang. Noget mere træ. Jeg ved godt, det er dumt, at jeg ikke lavede en økse for starten, men jeg vil lige også have noget sten. Jeg lagger lidt, og jeg kører kun med 40 fps, som I nok kan se. Eller jeg ved ikke helt, om jeg lagger sådan. Altså sådan lidt lagger jeg det. Men ja. Det der kommer til at foregå på kanalen, det er Minecraft, og så senere hen, så starter jeg også noget San Andreas op. Altså, det er et sjovt spil fra 1996. Ja, og jeg har det her til PC på Steam, og jeg tror nok, jeg vil lave en Steam-gruppe. Og jeg laver også en Facebook-side og alt sådan noget. Men nok om det. Jeg tæller så ikke, jeg spiller ikke med nogen. Ja. Og her jeg optager med Frap, som I nok kan se nede i højre hjørne. Altså nede i højre hjørne. Og det er fordi, at det er godt, og ja. Hvad kan jeg sige? Jeg er nok en af de dårligste kommentatorer i verden. Det ved jeg godt. Og jeg er heller ikke sådan den bedste til Minecraft, men jeg vil gøre alt for, at det kan blive sådan godt. Mand, mit håndled, den hæs.
Ja. Yeah. Hvad fuck laver jeg? Jeg får sat den her crafting table herover. Op med sig. Lort, sådan i verden. Hader bare sådan i verden. Eller hader, den er okay, men... Altså, det er ikke lige den mest foretrukne fra min side. Nu kan jeg se, hvordan jeg holder styr på mine ting. Kom nu her. Men jeg spiller i 1.6.2, kan jeg lige så godt nævne. Og i dag er det den 2. september. Ja. Undskyld. Der. Vi skal nok have det her kul her. Kul. Der er mere. Ej, hvor lækkert. Fuck, man. Og jeg har den på bright. Men den er ikke særligt lys. Måske hvis jeg sætter mig lige opad. Jeg kommer nok til at rulle meget med, hvordan jeg sidder. Men det må jeg sådan set finde jer i. Men ja. Jeg har ikke det helt bedste setup, men det er hvad jeg kan få råd til. Jeg har en True Star microphone og et True GXT 18 keyboard, og så en normal lille mus, fordi at den er... Jeg kan godt lide lille mus, de er så søde. Altså ikke de der levende mus, de er også søde. Men ja. Nok om det. Undskyld, jeg skal bare lige have rykket med min mikrofon. Der. Det er første gang, jeg laver sådan en video her, og jeg er rimelig spændt, sådan, hvordan kommer til at gå, altså. Jeg har altid drømt om at lave YouTube, og jeg har bare aldrig haft tingene til det, og sådan. Jeg vil gerne ind og prøve sådan at være sammen med de der store drenge der. Crocs. Og hvis jeg er ufattelig heldig. Altså bare at være sammen med Crocs, han er mit store idol. Og der kommer også til at være et link nede i beskrivelsen til hans kanal. Jeg har nok til lidt vi skal også over have form. Og vores crafting table glemte jeg. Man, der er meget man skal huske her. Kom her. Ja. Det er så. Du skal også lide det. Der er en lille bitte fætter der. Ja. Men jeg kan starte i 5. klasse. Og så kan I nok også gætte, hvor gammel jeg er. Ja. Der er en crafting table. Så tænkte jeg, at vi går derind af. Fuck, jeg glemte den fucking timer. Nej, jeg er ligesom Mikkel fra Coolidge Brothers. Timer! What the fuck, giver de kun 2 nu her? Nå, så jeg sparer på maden. Eller vent. Ja, jeg skal spare på maden. Er den? Beach. Det var ikke bitch, jeg skulle til at sige. Det var beach, en strand altså på engelsk. Jeg godt nok er jeg kun 11 år, men alligevel. Jeg kan godt engelsk. Godt. Er noget dernede? Nej. Så er det ikke engang værd at gå dernede. Jeg synes, jeg kunne høre en ko. Jeg fik lige en sms. Undskyld. 2 minutter. Sådan der. Fuck. Og 2 minutter. Sådan der. Der kommer sådan en mærkelig lyd. Jeg kommer til at køre over min headset-ledning. Men godt.
jeg vil også lade jer sådan bestemme, hvad vi skal lave her i serien. Hvor jeg vil spørge, hvor vi skal bo henne og sådan noget. Eller er det noget det? Er det der Extreme Hills? Det er en fucking ø, mand. Eller ikke, vi er ikke på en ø, det er en ø. Men ja. Der er det her ikke også en grotte hernede? Jeg husker en gang, så fandt jeg sådan en grotte under vandet. Så var der en gang, jeg følte ud, jeg havde 1,5 liv tilbage. Så fandt jeg sgu da kraftet med 9 diamanter. Undskyld, jeg siger dia. Det giver mig også selv klæder. Ej. Men jeg tænker sådan lidt, vi går over og kigger på det der sted. Ja. Yeah. Den første episode her, den bliver kort eller lang. Jeg tænker mig at holde den på sådan 20 minutter. Sådan jeg sætter timeren til, hvis jeg husker det. Men ja. Lad os komme med herover. Vi er på vej til dig, julemand. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Seriøst, jeg synger den bare nogle gange, når jeg spiller Minecraft og sejler eller svømmer. Men I kommer til at bestemme, hvad skal jeg sådan bygge. Huset, det vil jeg sådan, det vil jeg nok selv bestemme. Og hvor kan jeg komme op? Men vi skal jo lige have de her gode ting. Vi skal lige i gang med det hele. Fik jeg overhovedet nogen selv? Jeg fik 2 saplings med. Jeg kan godt lide at have saplings. Det er nogle frække varianer, du. Ja. Kold. Nå ja, det er noget, jeg sådan har set videoer, at man skal huske at sætte fakler, selvom man godt selv kan se på grund af, det kan I jo ikke. Men mit mål, det er bare at få 50 subscribers på et år. Mindst. Jeg mener højst. Altså, jeg forventer ikke så meget, Brønd. Det er jo svært, når man er lige en ny YouTuber, og man skal have det bedste setup for sådan ligesom gigs. Ikke til bring. Altså, og det har jeg ikke gjort. Så... men min far, han snakker. Jeg ved ikke, om I kan høre ham. Jeg tror engang, I kan høre mig så godt. Ej, det skulle meget gerne, fordi det er en mikrofon, jeg købte omkring en time før jeg optager det her. Og ja, jeg redigerer med Sony Vegas Pro, hvad nu det hedder, 12. Så jeg skal bare lige finde ud af, hvad den her gør. Det der sted derovre. Skal vi ikke lige sove først egentlig? Men min FPS, når jeg optager, den er ikke særlig høj. Eller hvordan man nu kan sige. Men den er okay for mig. Godt. Så. Hej for... Og ja, jeg er op til vejen på. Der kommer nok til at være nogle gæster, altså. Jeg tænker mig sådan, når jeg får 50 subscribers, så er der sådan en 50 sub special. Det bliver nok, at jeg kommer til at spille sammen med en på en eller anden server. Altså, jeg kan ikke finde ud af at stille min egen op, så klog er jeg heller ikke inden for gaming. Døve. Men ej, what the fuck har han på? Ja, jeg kører nogenlunde stabil FPS. Godt nok er kun der på 31. Men det er jo også op til FPS. Ikke sådan en FPS jeg spiller med. Det er det faktisk. What the fuck, og hvad for en FPS kører hvad hedder Minecraft med? Er det ikke... jeg tror det var 60 stykker. Men i hvert fald. Shoutout til Crux Gaming. Der er link nede i beskrivelsen. Og der kommer også til at være link ved for nogle dele jeg har til computer. Altså computeren har jeg ikke. Og altså computeren ved jeg ikke hvad er for en computer. Og der er andre end jer der så et navnskilt her.
dejlig gameplay. Nå. Lige meget. Det sker nogle gange, så ser jeg bare forkert. Eller så ser jeg ikke. Men skal vi lave os op? Hvad fuck er chancen? Godt nok er det en lille bø. Det er en lille bø. Jeg er stadig lidt tysk, selvom jeg er fra Svirland. Og lidt Belgien. Faktisk ikke så meget. Jeg er bare lidt i medierne, kan finde væk andet. Det er også 300 år siden. Yeah, villagers! Yeah, fucking yeah. Og guldråd. Og når jeg ikke snakker, så er det fordi, at jeg har fundet noget fucking awesome næsten. Jo, altså der er ikke nogen gode hus. Man. Fantastisk start. Jeg tror faktisk, jeg vil stoppe her. Et spørgsmål til næste episode. Skal jeg tage det her, eller sådan skal jeg tage det hele bare, og så bare gå langt væk, eller skal jeg bare tage det, som der er groet færdigt, og så bare bo derovre på det der bjerg? Men det var for spørgsmål til næste gang. Husk like videoen, hvis I kunne lide den, og I må meget gerne subscribe. Det hjælper ufattelig meget på mig, brugende sådan. Hvis jeg bare får en subscribe, jeg ser hvem det er, fuck, så tænker jeg bare, fucking yes, en subscriber, mand. Og bare også kommentarer, altså. Jeg elsker at læse kommentarer. Altså, hvis jeg ikke ved, hvad jeg skal lave, så går jeg ind på min computer, se om jeg ikke har en kommentar. Og så ja. Men i hvert fald, det var det for denne gang. Vi ses i episode 2, og det var Signo Gaming, der siger hej hej.